sammen, det er mig og Paul og den anden Christian. Vi skal blande Coca-Cola Cherry og Monster Kort og Flyvlig smag. Først tager vi noget Monster. Ja, det var vist det hele. Lad os lige smage det først, før vi tager. Så vi gøs. Vi smager lige først. Og så tager vi noget Coca-Cola Cherry og smager det først. Og nu blander vi det. Og nu smager vi. Det burde smage sikkert. Jeg glemmer til at smage det her. Okay, holder du min telefon? Ja. Jeg bare tag den ud. Ja, sådan der. Det smager næsten ligesom Monster Soul. Prøv du på den. Okay. Smag. Godt. Ja, sådan Coca-Cola Cherry med Monster, det kalder vi Cola Monster med kirsebærsmag. Man kan virkelig smage den her eftersmag. Ja. Er sådan noget kirsebæragtigt noget? Jeg tror, ud af 6 gav den her 7. Monster for normalt, den er, altså det vil jeg solo også få. Men den er god. Mm-hmm. Jeg kan lige så smage Monsteren med kirsebær. Uanset hvad, så smager det godt. Vi ses.